Så kører jeg. Jamen, han tager den første. Ja, kører du bare lige med. Lidt mere fart på, Elisabeth. Det er ikke. Jo, det er sgu da fint. Ja, kører du bare, eller hvad? Det er fint. Og Flemming er også dygtig. Ja, var han dygtig. Nej, Flemming, han er meget dygtig. Okay. Så kan jeg også. Nej, Albert, det er flot. Nej. Nej, for sag. Hvad er det for? Vil du være? Jeg er ikke sikker på det. Vil du være? Jeg er lige ved at tro, at jeg fik det, far. Hvis jeg gjorde det, så er det godt. Hvis ikke, så kan man desværre kun høre, at jeg nåede at råbe, og, det, og desværre kom til at grine lidt. Undskyld. For fanden, far, du var højt op, du var. Så du det? Ja, det kunne jeg godt mærke. Det var helt dansk. Er det okay det her, så kører jeg lige ned i tungerne? Giv så den der af, fordi så... Er det okay, eller hvad? Ja, det er okay.